Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Morgen. Kom til. Jo, tak. Vi gør det, vi trækker herop. Der skulle gerne være plads til os alle sammen. Så lad os komme afsted. Super. Anderledes dag, end nogen af jer nok er vant til. Vejret er heldigvis med os, så det er da i hvert fald en god start. Nu ser vi, om værktøjet er med os. Og det er fint udstyr, ikke? Bjørn, det er også vigtigt. Kom, så vi så. Får vi hjælpe nu? Ja. Igen, hvad er problemet, Anders? Vi har en lille konkurrence med længste drive. Og den var ikke langt ud, jo. Det var den 9'er eller sådan noget, der slog den ud. Jo. Og så ville jeg så bare ikke ramme fairway. Og det var det samme, der skete sidste år, der valgte jeg at smide den out. Selvom jeg havde det længste. Så. Er det en mental blok? Eller hvad? Jamen, det kan godt være, når der er pres på. Ikke? Der er både kamerafolk og lille leg på banen og sådan noget. Og man så ikke kan forstå. Det er ligesom i kampen, ikke? Det er snart, der kommer nogen kigger, så går det ikke så godt. Brian, hvad fik du? 6-1'er. Hvad? En 6-1'er? Ja. Jeg tror, han har et slag på den. Ned ad bak, 150. Ja. Det er sgu svært at være i dårlig humør. Det her vejr. Så er der kamera på, så er det desværre kun vand og banan. Lige præcis. Tak. God tur. Når man har mulighed for at være sammen med andre netværksfolk i en længere periode, så giver det noget andet, for man lærer hinanden bedre at kende. Nu har jeg været med på Langelandsturen, og jeg har været med her, og jeg har også været med på noget andet, hvor at, vi har været sammen over en længere periode, måske et døgn, eller som her en hel dag. Der lærer vi hinanden at kende dybere og på en anden måde, og det er rigtig godt. Vi har også morgenmøderne, hvor man er sammen i en halvanden, to timer. Det er også rigtig godt. Det her, det er bare noget andet. Vi brugte en kvarter tid herinde på at lede efter den, men nu viser det sig, at den ligger herude. Er det ikke bare fundet? Prøv lige at tage logoet, hvor flot det er lavet, ikke? Og det er jo en lav handicapper, så han har jo erfaring med de ting. Hvad er undskyldningen for sådan en? Jeg giver en kold øl. Ej, hvor er det uretfærdigt. Du skal passe på her. Ja, du spørger, om det er mig. Skal du låne min brille? Det er der. Der er så Petri. Det er gross. Tak for besøg. Og Kasper Lørensen, tak for opbakningen. Nu har vi kørt lige efter dig hele dagen. Jeg vil sige, du kan sige, at som ligger bag, ikke? Det går de andre bedre. Det er lidt vi fandt dig over i bunkeren. Det har været super sjovt. Jeg har gået sammen med Olafur og en, der hedder Ole, og sammen med Niels. Og det har været rigtig, rigtig sjovt. Vi har haft en god runde og snakket og hygget os og spillet en masse god golf. God længde er det hele, ikke? Super nok, så jeg gik helt ned på en 6'er, den bliver stor. Ja, den sejler også, den får det kryft deroppe. Der skal ikke noget til. Godt slag, Ole! Hvis vi lige skal vende golfspillet, ja. Hvordan gik det? Jamen okay, jeg laver 33 point, så jeg har næsten spillet som handicap. Holdet har lavet 108, det er handicap. Sådan man plejer at sige, så vi kører okay. Vi kommer igen til næste år. Tak. Tak for det. Der er lidt mere til også. Tak.